har slet ikke tid her. Nu skal vi snart hjem. Familier forsvinder i tidens fylde, selvom det tager lang tid. De stryges væk af jorden. Ørkenen sluger dem. ¿Se acuerda que mañana es el baile que organiza el ministro de guerra? Me gustaría invitar a su hija. ¿A mi hija? No, but... es mi hija. Nu skal du høre. Den mand er alt for glad for unge piger. Han er en møgsvin af ham. Jeg vil ikke have, at du kommer i nærheden af ham. Hvad er det, der får livet til at fungere og bevæge sig fremad? Señor Ringeborg! Okay. Mi hija no está. Ringeborg! Min datter. Jeg er hendes eneste familie.